jeg fortælle lidt om linjens stigning i planen. Og det første så er det, at man har et punkt, P0, som har koordinaterne x0 og y0, og man har et tilfældigt udvalgt punkt, som hedder P, som har koordinaterne x og y. Så vil den linje, som de to punkter danner, have normalvektoren n, som har koordinaterne a og b. Og den normalvektor må ikke være en nulvektor. Hvis alt det her er til stede, så vil linjens stigning kan vinde formen a gange med x minus 0 plus b gange med y minus y0, og det vil være med 0. Og beviset på dette er, hvis vi tager udgangspunkt i vektoren, som går fra P0 til P, så vi skriver den her P0, P, at den står vinkelret på n, så vil sige, at hvis de to bliver prikket med hinanden, så vil de være lige med 0. Da vi kender både koordinaterne for den vektor og den vektor, som er x minus 0 og y minus y0 for den vektor, der går fra P0 til P, og normalvektorens koordinater a og b, og vi ved, at de skal være lige med 0, så kan vi gange disse to, prikke de to med hinanden, og a kommer derfor til at stå uden for parentes, og det gør b også, og det er altså lige med 0. Og derfor har vi vist, at linjens stigning i planen er a gange med x minus x0 plus b gange med